Dagmarsminde, det er et hjem for demente, hvor vi overhovedet ikke fokuserer på diagnosen demens, men hvor vi i stedet går ind og fokuserer på fællesskabet og omsorgen, ligeværdigheden, og så at de som mennesker har en afgørende betydning. Det, der ligesom skulle bære hele konceptet, det var, at vi ydede omsorg, og at omsorgen, det skulle være det, der ligesom havde den allerstørste betydning her på Dagmarsminde. Det er et fællesskab, fordi omsorg bygger altid på fællesskab, og omsorg er en relation. Det giver ikke mening at sige, at man yder omsorg nogle steder, hvor nogen de sidder alene på et værelse. Det giver kun mening, hvis vi er sammen som mennesker. Så det er noget med, at vi skal gøre os umage, helt ned i mindste detalje. Sådan så alt omkring dem, det er rart. Generelt berøring, det er jo noget, som er rigtig, rigtig vigtigt for os alle, men specielt også for de her mennesker, fordi nogle gange så kan de ikke udtrykke præcis, hvad de lige har lyst til, eller hvad de har behov for. Og så kan man gå ind måske og bare give dem et kram, som et rigtig langt kram, så de får den her følelse af samhørighed og følelse af, at de er elsket. Fordi det er jo det, vi hele tiden skal have frem i dem. Det er jo faktisk, at vi elsker dem. Da vi startede her med de her beboere, der havde vi det egentlig sådan lidt, at vi havde bare lyst til, at de skulle have et rart liv, og de skulle have en god tid her, mens de var syge. Men det er ligesom blevet vendt om til, at nu ser vi dem nærmest ikke som syge mere, og vi ser jo de her fantastiske fremskridt. Det vi jo ser, det er, at de udvikler sig, og de udvikler deres færdigheder, og de bliver bare bedre, og de bliver mere i stand til at gøre ting, som man ikke skulle forvente, at de kunne. Hvis vi skal gøre demente mennesker raske med omsorg, så er det ikke nok, at vi bare er nogle enkelte, der synes, det er en god idé. Så er vi nok nødt til at få et helt forskermiljø med os, og videnskaben skal måske synes, at det er mere okay at forske i humanistiske værdier. Sådan så det ikke bare er naturvidenskaben, der overskygger det hele. Vi skal have styrket den humanistiske indsats, sådan så at man også forsker i det og kigger på, hvad er det, vi gør, når vi er sammen som mennesker, og hvordan kan vi så kortlægge det til at blive en decideret behandling. It's